stå der, der er ikke hale. Jeres udstyr, det er på Halmsborg derinde. Det der ligger på røde pladsen herovre. Og igen, I har alle antenner og langsleder, og så hører lige, hvordan så lige begynder at frigøre det. Hold der, hold to. Vi har om. Ja, hvad skal I bruge af grej? I har udstyret. Okay, så det er der 2 mand. Nej, det er bare på. Nej, det er i forhold til, så man lægger der. Kan du stå der og zoome, eller skal du aflede? Det er altså bare meget. Jeg ved, hvor der kommer en. Så skal jeg se. Under det sæde. Det var ret godt i kamp igen. I lige gå ud om lidt. Ja, spænd. 1, 2, 3. Ja. Gå i derovre her, så hoved ud først. Hoved ud først, okay. Vi går herovre. Ja. Ligger sædet ned, det kan vi nemlig. Langt om, sæt med langt om. Ja. Jeg ved ikke, om der er et eller andet, der går i kluder om siden, at den er så langt om. Så er det ski, vi kan nå ham. Ja. Det er lidt med overkom her. Ja. Ja, 1, 2. Ja, sådan her, lige præcis. Laver I? Den skal op over. Okay. Det er op, ja. Ja, jeg er med. Jeg vil så ikke se, der var så på den. Kan du give lidt derovre? Har du lidt strop derovre, du kan give? Ja, det har jeg. Så er der også spørgsmål, har du der, Christian? Ja, og det er bare helt roligt, Christian. Nej, den anden vej, her rundt om. Ja, lige nok, det passer på slangen der lige, så vi får den fri. Ja. En gang til. Jeg siger, vil du sige ud af, at der skal ligge et spejlvogn klar på platformen ude i højre side, når vi kommer ud med ham? Det gør jeg. Og så må I bare støtte benene så godt I kan. Ja. Så får jeg en hånd i ryggen på vej deroppe. Ja. Og det er stille og roligt. Jeg skal fandme passe på dem, der ligger på gulvet, for dem der ligger. Det kan være svært at finde vej. Hallo? Der er grovtog. Tidsvagter, vi har en. Jeg får ikke gode. Ja, jeg er lige. Hvad skal du have? Synes I så rige i hovedet? Ja. En anden en til at tage ved. Nej, du sidder fast. Jeg har. Det er smart, at du kommer det over. Pas på vejen. Ja, vi går lige med bilen først. Så giver vi. Ja. Nå, så skal der ikke noget for at skrive. Nej. Jeg kommer ind nu. Så er der bare de lille Hans Jørgen Frisk. Hold leder! Hold leder! Jeg var lige nede og hjælpe på det andet. Hans Jørgen Frisk tilbage. Ser du? Jeg var lige nede og hjælpe på det andet hold dernede. Ja, det er fint. Har ni det? Svejnborg? Ja. 3. Jeg er ved at transportklargøre. Og holder 2 her indsatsleder. Det er i orden lige pt. Har vi ikke brug for mere materiale? Skidt. Okay. Det ligger i metallet. Hvad? Vil I have noget håndklæde? Nej, den vej. Du spiller kan. Ligesom før. Ja. Så er jeg bare mod ham. Så er der på problemet fast. Hvad er det nu her? Er der lov til at gå i ude? Ja. Hold lidt af 2. Kan du bruge også med noget?
Ja, for det er nu. Det er fint. Der kommer lige 2 til.